Start nummer 2 er reprise af Højs 4. Skal man ind på banen. Start nummer 3 er Lademand eller klar i slusen. Start 4 gør klar i opbakningen. Og start nummer 4 fra jer, hvor jeg leder Pedersen. Inspirationen til denne her klasse, det er Rasmus Bakker Question, det er Hard to Start, Aloe Vera og Nice her, så der er nogle gode præmier og